Det er en instruktionsvideo fra HandsonKnits, og jeg viser her, hvordan jeg strikker tofarvet patent, når jeg strikker frem og tilbage. Tofarvet patent, når jeg strikker frem og tilbage, det består af fire pinde, som jeg gentager. Først strikker jeg to pinde fra retsiden, og så strikker jeg to pinde fra vrangsiden. Det her det er min retside, og jeg strikker med det hvide garn. Så på den første pind, der skal jeg strikke med det hvide garn, og jeg strikker alle de hvide retmasker. Dem strikker jeg ret sammen med omslag. Det var den første. Og de pink vrangmasker, dem tager jeg vrang løst af med omslag. Min retmaske, den strikker jeg ret sammen med omslag. Og min vrangmaske, den tager jeg vrangløst af med omslag. Jeg strikker ret sammen med omslag og tager vrangløst af med omslag. Og det gør jeg pinden ud. Og så kommer jeg tilbage om et øjeblik og viser, hvad jeg gør bagefter. Nu har jeg strikket første pind færdig, hvor jeg har strikket de hvide retmasker ret sammen med deres omslag, og de pink vrangmasker har jeg taget vrangløst af med omslag. Og så har jeg mit hvide garn i den her ende. Nu skal jeg strikke anden pind fra retsiden. Jeg trækker min rundpind ned her, så jeg er klar ved den anden ende. Og så skal jeg strikke med det pink garn fra retsiden. Der strikker jeg på den måde, at jeg tager de hvide retmasker vrangløst af med omslag, og jeg strikker de pink vrangmasker vrang sammen med omslag. Den første maske tager jeg vrangløst af med omslag, og så strikker jeg den pink vrangmaske vrang sammen med omslag. Jeg tager vrangløst af med omslag og strikker vrang sammen med omslag. Jeg tager løst af med omslag og strikker vrang sammen med omslag. Og det gør jeg pinden ud, og så kommer jeg tilbage og viser, hvad jeg gør på tredje pind. Nu har jeg strikket anden pind færdig. Jeg har strikket min pink vrangmasker og vrang sammen med omslaget, og de hvide retmasker har jeg taget vrangløst af med omslag. Og jeg har begge mine garner nede i den anden ende nu. Så vender jeg mit arbejde, og så skal jeg strikke to pinde fra vrangsiden. Og jeg starter igen med det hvide garn. Nu er det fra vrangsiden, så det vil sige, at for at opretholde strukturen med de hvide masker er retmasker fra retsiden, så skal jeg strikke dem vrang fra vrangsiden. Og det gør jeg så ved, at jeg tager mine vrangmasker, dem tager jeg vrangløst af med omslag, og så strikker jeg mine hvide retmasker fra vrangsiden. Dem strikker jeg så vrang sammen med omslag. Jeg tager min pink vrangmaske, vrangløst af med omslag, og min hvide retmaske, den strikker jeg vrang sammen med omslag. Jeg tager vrangløst af med omslag og strikker vrang sammen med omslag. Det gør jeg pinden ud, og så vender jeg tilbage og viser, hvad jeg gør på den fjerde pind. Nu har jeg strikket den tredje pind, som også er den første pind fra vrangsiden. Jeg har strikket mine retmasker, som viser vrang på vrangsiden. Dem har jeg strikket vrang sammen med omslag. Og mine vrangmasker, som viser ret fra vrangsiden, dem har jeg taget vrangløst af med omslag. Mit hvide garn er nede i den her ende nu, og nu skal jeg strikke den fjerde pind, som er anden pind fra vrangsiden. Den skal jeg strikke med det pink garn. Så jeg trækker min rundpind igennem. Og så er jeg klar til at strikke. Mine vrangmasker, de skal så strikkes ret fra vrangsiden.
og de skal strikkes ret sammen med det omslag, de fik på pinden før. Så jeg strikker ret sammen med omslag. Og min vrangmask, min retmasker fra retsiden, der viser vrang fra vrangsiden, de bliver så taget vrang løs dame med omslag. Så strikker jeg ret sammen med omslag og tager vrang løs dame med omslag. Ret sammen, omslag og vrang løs dame omslag. Og det gør jeg pinden ud. Så har jeg strikket 4 pinde. 2 pinde fra retsiden og 2 pinde fra vrangsiden. Og de 4 pinde gentager jeg. Så får jeg den her tofarvede patent.